Goddag og velkommen til Musiknørd. Musiknørd er et program, hvor jeg viser dig forskellige ting, der omhandler musik. Det kan være, at jeg gav dig en introduktion til et nyt instrument, eller hvordan man ligesom kommer i gang med at kigge på det. Det kan også være at tage ud og interviewe et lokalt band, og det kan også være nogle helt andre ting. I denne gang så er det et kig på et bestemt program, der hedder Audacity. Audacity det er rigtig godt til lydredigering, og så er det et gratis program, så jeg mener, det er noget, der faktisk er relevant for alle. Det kan jo være, at man på et tidspunkt har stødt på en fest, hvor man skulle lave en eller anden lille lydklip, hvor man måske bare lige skulle skære noget ud, eller optage noget, eller en eller anden form for simpel lydredigering, så kan det være, det er noget for dig. Det kan også være, at du er en, som ønsker at gå ind i musik, men ikke rigtig ved, hvordan eller hvor du skal starte. Og der kan jeg også vise dig nogle lidt mere sådan avancerede ting, der omhandler musikteori osv. Så jeg mener egentlig, at lydredigering det er noget, der er relevant for alle i forskellige tidspunkter på ens liv, og det er derfor, jeg tager det op. Det er det 6. afdeling, så der har været 5 før. Og i de andre 5, der kigger jeg lidt mere på, hvordan man sådan simpelt lydredigerer. Jeg kigger også på i allerførste program, hvor man henter og downloader det. Så vi tager det sådan helt langsomt fra start, og det kan du også gå ind og se på TV Midtjyllands Facebook og YouTube-kanal, hvis det er, du ønsker det. Men det her program, det kan også sagtens stå for sig selv, så hvis du bare sidder og ser det, vil du også kunne få nogle tips og tricks til alt, hvad der omhandler musik. Mange af begreberne går jo igen i forskellige programmer og forskellige ting, og i dag så vil vi også kigge på lydeffekter i programmet. Så det er et af de mere spændende programmer. Og lydeffekterne, de er jo som regel, så er de relevant for alle ting. For eksempel, hvis du vil lære en lydeffekt i det her program, så vil du typisk gå ind til en guitareffekt, eller en mixerpult, eller måske noget helt tredje, og så stadigvæk bruge det her musikalske udtryk, eller ting, du lærer i løbet af det her program. Så det kan også sagtens stå for sig selv. Inden vi går i gang, så lad os lige give et tip. Og det er, at hvis man er i Viborg, lokalområdet, og man savner noget sådan direkte læring, altså noget undervisning af en art, så kan man gå ned på kulturskolen. Jeg anbefaler altid, hvis man er interesseret i at komme dybere ind i musik, om det så sang, bas, guitar eller måske elektronisk musik eller lydredigering, så er det et godt sted at starte. Man kan også finde en anden privat lærer i området, men det er i hvert fald lige et tip, hvor jeg ved, at det er et godt sted at starte. Men ja, sidste gang kiggede vi på lydeffekter, og det vil vi også fortsætte i dag. Så jeg håber, at du vil nyde det, og jeg vil ikke sige så meget mere, så lad os hoppe direkte ind i det. Det næste efter kompressor, det er normalisering. Normalisering er sådan en god og dejlig sådan standard effekt, man kan bruge. Det egentlig betyder, det er, at hvis du har et spor her, du kan se, at der er en masse peaks, som jeg snakkede om tidligere, som kommer forskellige steder hen. Når man normaliserer et spor, så hæver man det bare sådan, at det øverste peak, det rammer i 0. Når det rammer i 0, så er det ligesom så højt, det kan være, uden at det begynder at lyde dårligt og distorte. Hvis man begynder at hoppe over 0, så vil man opleve, at der kommer forvrængning i lyden. Og digital forvrængning, det er slet ikke lige så lækkert som analog forvrængning. Det er det typisk i hvert fald ikke. Så man normaliserer et track for ligesom at gøre det et spor, et lydfil, hvilken som helst lydting. Det normaliserer man for ligesom at gøre det højere. Der er ingen grund til, at det er lavt, når man kan gøre det højere. Det er sådan er filosofien lidt i dag. Så lad os vi markerer sporet her. Effekt. Normalisering. Her er den sat til at maksimere det, eller normalisere til max udsvingning til minus 1. Minus 1, man kunne også godt sætte den i 0, men for at være sikker, fordi det er ikke altid de digitale systemer, de fungerer 100%, så det vil godt, hvis man satte den i 0, vil den måske i nogle tilfælde godt kunne hoppe lige over 0. Så der anbefaler jeg, at det bare lad den være ved minus 1 her. Så jeg trykker OK. Og så sker der sådan set ikke noget. Lad os lige prøve at skrue. Hvis man zoomer ind her, så vil man kunne se, at den allerede er rammer der. Så ved det her spor, der gjorde den ikke særlig meget, men hvis sporet var en del lavere, så vil der ligesom ske noget. Yes, jeg går lige tilbage her. Ny quest-redigeringsboks, det kender jeg ikke til. Omvendt. Den er også ret fed. Den kan give nogle specielle sådan lydeffekter her. Og det er jo sådan set på engelsk det hedder reverse, altså man omvender lyden. Så nu markerer et sted, og nu hører vi det her lyd bagfra.
det kan give nogle ret fede effekter, især hvis man bruger det på vokal eller andre ting. Så det er ret sejt at lege med her. Optoning, så kan man ændre tonen. Eller hvad? Lad os se, hvad den gør her. Den laver faktisk bare et fade-in egentlig, altså at den starter med et helt lavt lyd og går ud. Så det kan man jo markere starten af en spor faktisk, hvis man har sådan en blød indgang. Og så optone den. Yes. Så kigger vi videre her. Pulse stretch, det er sådan en ret fed effekt, lad os se. Det er sådan noget med at forlænge lyden, uden at ændre på tonehøjde, som der står her. Nu forlænger jeg med en faktor 10. Den har jeg brugt meget i mit musik for at lave noget sådan, lege med den genre, der hedder ambient, altså sådan en lidt en baggrundsagtig genre, som er sådan lidt, lidt speciel på den måde. Så der kan man lave nogle meget lange, sådan meditative stykker. Meget, det kan hurtigt blive meget drømmende, men det er en nem måde ligesom at lave nogle lydcollager med. Så lad os se her, hvad den får lavet af det. Det bliver sådan helt otherworldly, som man siger på engelsk. Altså sådan, det bliver helt, helt spøgelsesagtigt. Der kan man ligesom få noget, ja, tit få noget lidt magi ud af musikken, sådan ved at manipulere den lyd, der allerede er. Så jeg synes, Paul Stretch, det er en super fed effekt at lege med. Nu går jeg lige tilbage her og reparerer. Og se, hvad den, om den har nogle muligheder. Ja, der står den er tiltænkt til meget små stykker af lyd, og jeg tror, hvis den er lyden lyder underlig eller beskadiget på en eller anden måde, så kan man zoome helt ind og så markere og så reparere. Jeg ved ikke lige, hvornår at det er sådan helt relevant, men det kan man jo søge på deres forum og forskellige hjælpeting, hvis man har noget lyd, man gerne vil reparere. Rumklang, den kender du måske. Det er også en mere kendt og en mere sådan, brugbare effekter, hvor man ligesom faker eller emulerer rum. Altså hvis du for eksempel spiller, råber eller snakker eller spiller lyd i et stort rum, for eksempel en kirke eller noget, så har det en bestemt lyd, fordi at alle væggene og måden lyden den ligesom lever i rummet på, det ændrer lyden. Og den er lækker på nærmest alt. Man skal passe på med at bruge den for meget på ting, der er bastunge, altså for eksempel bas og trommer, fordi så forvirrer det for meget. Så kan det godt mudre lidt i lyden. Men for eksempel på vokal, en lille smule rumklang, det kan gøre underværker. Det kan det nærmest på alle andre instrumenter også. Lad os se, hvad der sker. Måske, jeg tror faktisk, jeg prøver at finde noget vokal, vi kan lege med her. I download skulle jeg gerne have noget her. Det kunne være interessant at høre, hvordan det lyder. Blum, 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 mulig. Nej. Det er ikke her. Lad os gå ind i... Her har jeg delt alle mine ting op. Jeg har en mappe, der hedder Ableton, som er det program, jeg bruger til at lave musik på. Og der har jeg ligesom delt det hele op, sådan at det er nemmere at finde rundt i. Og det kan man også gøre med Audacity. Altså have mapper med forskellige ting med lyde, man bruger. Så jeg har mit library her, altså mit bibliotek, samples og loops. Så er en, der hedder vocal her. Prøv lige at se her. Det var meget højt. Det er ikke lige den, jeg leder efter. Ja, her var der en fin vokal, så den hiver ind her. Og sletter det her spor. Så kan vi lege lidt med effekterne, og så giver det måske lidt mere mening.
Så nu trykker jeg. Nu går jeg herop, og så afspiller jeg det her. Der er lavet nogle effekter på, men lad os prøve at gøre det mere voldsomt med at putte noget rumklang på her. Rumstørrelse, det siger sig selv, jo højere man skruer op, jo vildere bliver det. Efterklang i tid og så videre. Der er forskellige ting, man ligesom kan arbejde med. De sådan de tre øverste, det er også de mest relevante. Rumstørrelse, hvor stort det lyder. Er det et lille rum, eller er det en kæmpe katedral, man har med at gøre? Forsinkelsestid, hvor lang tid der går for, at signalet det kommer. Og det kommer også til at lyde mere fjernt, jo højere den kommer op. Og efterklang, hvor lang tid bliver det ved. Så lad os prøve at gøre den lidt ekstrem her. Nu er ligesom blevet lidt mere atmosfærisk. Lad os prøve at gøre det endnu vildere. Nu putter der effekten oven på effekten, kan man sige. Så nu lyder det helt som katedral eller et andet stort rum. Så det er en ret fed at arbejde med. Igen med mange af de her effekter, nu prøver jeg ligesom at gøre dem ekstrem, for jeg kan se, hvad effekten egentlig er. Men typisk så er det igen det her med less is more. Prøv at give lidt af effekten, og så se, om det giver et eller andet i hele billedet. Tidt også, hvis man er så langt ude, at man faktisk sidder og redigerer i bas, tromme og vokaler, altså hele bands, så skal man altid huske at lytte til det i helhed. Man kan godt blive lidt skør i hovedet, hvis man kun sidder og hører vokalen og effekten på den. Fordi det er jo ligesom hele lyden sammen, der giver billedet. Det er ligesom, det er i hvert fald værd lige at huske på. Yep. Spejlvand. Jeg tror faktisk ikke, den gør så meget, for den gør det her med at skifte kanaler, altså på højre og venstre. Så hvis du har en guitar i højre og en guitar i venstre og noget andet i højre, så kan du ligesom vende det om. Så det giver det man ikke kunne høre lige her. Udjævning, den gør det lidt det samme som kompressor, det her med at udjævne lyden, så den tager nogle af peaksene og skruer dem ned, og så skruer hele signalet op, så det føles som om det bliver højere, fordi du tager højden på noget af det allerhøjeste. Så bum, bum, bum. Så er der udligning. Det er det, der på engelsk hedder equalizer. Det er også en af de vigtigste effekter at forstå. For equalizer, den har ligesom at gøre med alle frekvenser. Der kan du gå ind og skrue op og ned for hvilken som helst frekvens. Og lyd, det er jo noget, man hører i frekvenser. Er der noget, der lyder meget skingert, så er det fordi, der er meget høje frekvenser. Og noget, der lyder rumlende, så er det typisk fordi, der er meget dybe frekvenser. Og på den måde kan man gå ind og redigere lyden, så for at få den bedst mulige lyd. Sådan et hurtigt lynkursus, så kan man sige, at hvis vi kigger her på den nederste del af skalaen, så kan man se, at her er der 20 Hz. Det er en logaritmisk skala, vil jeg mene, det hedder. Det vil sige, at det er ikke lige fordelt, hvor mange frekvenser der er. For eksempel, du kan se her fra 20 til 40 Hz, der er ret langt her. Der er kun 20 Hz imellem. Men hvis du tager fra 4.000 Hz til 10.000 Hz, så er det nærmest det samme imellem. Så du skruer på meget mere heroppe, så man skal være forsigtig heroppe i toppen. Her ved bunden kan man være lidt mere liberal, hvis man kan bruge det ord omkring det. Typisk når man redigerer ting, så vil der ikke være særlig meget under de sådan 200 Hz. Hvis du for eksempel har en vokal, så er det spændende, det sker nærmest altid i det over 200 Hz. Så man i hvert fald kunne typisk nærmest altid skrue ned for under de 100. Så nu har jeg taget et punkt. Man kan sætte punkter ind ved at bare trykke. Det er meget småt nu, men så kan man ligesom hive dem her. Og så skruer jeg ligesom det ned, sådan at hvis jeg skruer herind, så vil alt det under 100 Hz eller lidt over, det vil bare blive skåret fuldstændig væk nu. Men man kan også gøre en lidt mere naturlig kurve, altså en, der går lidt skråt. Og den her kurve, den anbefaler nærmest at lave på alt. Hvis man har noget bas, så er det ikke sikkert, at man behøver at gøre det, fordi der vil man jo gerne have noget af dybden. Men i hvert fald med bas også, så er man nærmest godt, i flest tilfælde også godt kunne lave en kurve, der tog det under 40. Fordi det under 40, det, vi kan simpelthen ikke høre det med vores ører, så der er ingen grund til, at det er det. Det kan bare ødelægge mixet andre steder. Så en vokal vil for eksempel, den vil kunne se sådan her ud, hvor at man
at man, nu har jeg taget noget ned i, jeg har taget alt ned under de helt dybe frekvenser, så har jeg taget lidt ned mellem frekvenserne, og så har jeg ladet det blive, som det var ved de høje frekvenser. Så på den måde har jeg ligesom gjort, at jeg fremhæver de høje toner i sangerne, og det er tit ret spændende, men det er forskelligt fra sanger til sanger, hvad der lyder godt, og hvordan mixet skal lyde. Det er jo meget sådan et stilmæssigt valg. Så, men det er typisk en EQ på en sanger, der kunne se sådan her ud, også mange andre frekvenser, der ligesom skal være i toppen. Og det kan også være, at man bare laver et podcast, så kan det også være, at man laver en EQ, der ser sådan her ud. Nogle gange, så hvis man sidder i EQ'er, så er der nogle bestemte ting, for eksempel, at så finder man ud af, at her ved 600 Hz, kan det være, at der er et eller andet, der lyder forfærdeligt af en eller anden underlig grund. Det kan der være mange forskellige grunde til. Så der kan man jo vælge at skrue ned her. 2 sekunder. Jeg har lige glemt en varm kop te. Men ja, hvis man finder et eller andet problem, det kan godt være, der er noget, som kun er på et bestemt sted i EQ'en, i frekvenserne, så kan man ligesom gå ind og være lidt mere fin med det. Så behøver man ikke at tage alle middelfrekvenser, man kan bare tage noget af det. Så ja, det er ligesom EQ, og den er rigtig god at pille ved. Sådan en anden tommelfingerregel, det er, at sluk for de frekvenser i et instrument, der ikke skal bruges. Og det har jo lidt vis på, men det her med, at for eksempel ved en vokal, så er det ikke, det spændende ligger ikke i dybe frekvenser, det spændende ligger mellem frekvenserne og de høje frekvenser. Så de dybe frekvenser, de vil mere eller mindre bare ligge og mudre. Fordi hvis du både har de dybe frekvenser fra vokalen og bassen, så får bassen ligesom ikke lov til at stå frem. Og det er også derfor det hedder equalization, altså man udjævner noget, man retfærdiggør noget på en eller anden måde. Så på den måde sørger man for, at der er balance i mixet, og der er ikke bare mega meget bund i det hele. Man går ligesom ind bevidst og tager nogle valg. Og det er, tommelfingerreglen er bare, hvis det er en bas, så tag noget af de høje frekvenser væk, og hvis det er en vokal, tag noget af de dybe frekvenser ned, og så videre. Vælg hvad instrumentet, hvilke frekvenser, der skal være spændende, fordi så kan det ligesom stå ud, eller så bliver det bare en stor suppe af frekvenser. Så kan man så lave sin EQ, og så trykke OK. Og så ændrer man det ligesom der. Wah-wah, det er sådan en typisk guitar-effekt. Så lad os prøve at høre, hvad den gør ved vokalen. Nu skruer jeg lige højt op, så man kan høre, hvad der sker her. Den laver ligesom nogle svingninger i lyden på en eller anden måde. Ændrer tonen. Så kan man skrue, her kan man skrue mange procent den skal være, eller sådan helt præcis, hvor mange toner den skal op. Så nu prøver vi lige at skrue den nogle enkelte toner op her. Så skulle vi gerne, når vi kommer til det her stykke her, skulle kunne høre en forskel. Så lad os håbe, det har virket. Lad os høre det her. Det er normalt det her. Ja, det lød fuldstændig forfærdeligt. Der er sket et eller andet underligt der. Lad os lige prøve igen at se, om vi kan få en lidt bedre effekt. Nu prøver jeg bare. Nu prøver jeg bare at ændre det lidt her. Jeg markerer effekt. Ændrer tone. Ja, nu kan I høre det her. Så kan I ligesom høre, at tonen ændrer sig i lyden. Det kan også være ret brugbart, og nogle gange kan det lave sådan lidt en chipmunk-effekt, altså lyde som om det er et eller andet dyr, der synger det, eller man kan skrue det ned og gøre det meget uhyggeligt osv. Det kan bruges til mange forskellige ting. Herunder så begynder der at komme alle de effekter, som kun
som ligesom er ens personlige effekter. Det er ikke nogen, som er inde i programmet. Det er nogen, som programmet har hentet eksternt. Altså for eksempel, hvis man har nogen på computeren. Så dem vil jeg ikke gå igennem, men der kan man ligesom installere nogen udefra, og så få dem ind. Nu er der for eksempel en vocal. Jeg mener i hvert fald, det er eksternt. Det ser godt nok ligner meget det andet. Lad os prøve den her vocoder her. Det er sådan en, der arbejder med vokal typisk, og ændrer, manipulerer med lyden. I hvert fald nogle af dem her, det er nogen, der kommer fra computeren. Så jeg tror også, den her. Men nu prøver jeg lige en enkelt af dem. Så får det også en lidt markant effekt der. Men det er sådan set alle de relevante effekter. Mange af dem, det er nogen, der går igen i alle mulige forskellige lydprogrammer. Så det er værd lige at sætte sig ind i, hvis man vil arbejde med lyd. Det kan også være, at man ikke gider arbejde på computeren, men man bare vil kende sin equalizer. Så er det også relevant, når man skal mixe på en normal mixerpult, altså en analog, eller altså en, der er ude i, man kan pille ved rigtigt. Så der er mange effekter, der er relevant på tværs af grenene. Herover er der også analyserer, og den synes jeg ikke er særlig relevant her for det her program. Men der kan man ligesom analysere på forskellige måder og finde ud af nogle forskellige ting. Så det er ligesom hele menuværktøjet. På den måde har vi ligesom gået igennem hele programmet. Det er sådan set alt, hvad man skal vide for at komme i gang og arbejde med det. Men vi har slet ikke været igennem noget af det visuelle her, så det kommer vi til at tage nu. Det hænger meget sammen med de andre ting, så meget af det gør jeg hurtigt igen. Men heroppe til venstre har vi ligesom vores, ligesom her vi har betjening, hvor vi kan afspille og stoppe osv., så er det det samme vi har her. Jeg kan så trykke play, stop, eller play, og så pause og fortsæt. Når man afspiller, så kan man typisk ikke ændre i noget, så er alt ligesom godt her. Så man kan kun, hvis man er forvirret, så skal man bare prøve at trykke på stop, så vil man typisk kunne gøre ting igen. Herover har vi ligesom valgt, hvilken markør vi har. Hvis jeg vælger zoom-funktionen, Hvis jeg vælger zoom-funktionen i stedet for min markør her, så kan jeg zoome. Og hvis jeg holder shift inden, så kan jeg zoome ud. Hvis jeg vælger den her markør, så kan man rykke, hvor at man kigger henne. Lad os se, hvad den her er. Den her funktion, den kan gøre volumen højere og lavere på forskellige måder. Så kan man sætte nogle punkter, og så gå op og ned i volumen. Lad os høre her. Så bliver den lavere hen ad vejen. Jeg kan lige tilbage her. Den har jeg aldrig brugt, og jeg ved heller ikke, hvornår den er relevant. Det kan jeg ikke fortælle så meget, men det kan godt være, man kan få et eller andet ud af den. Her kan man tegne, og det er også kun relevant, hvis man er ned og piller nogle helt specifikke punkter, og man vil ændre meget perfektionistisk i lyden. Så typisk så er det ikke noget, der er relevant heller. Se her, typisk når jeg holder over dem, så man kunne se, hvad det er. Multiværktøjsvisning. Ja, den ændrer sig lidt afhængig af, hvad man ligesom peger på osv. Typisk så er det den her, der ligesom er det mest almindelige værktøj, og måske også den her, hvor man flytter rundt på det. Herover har vi ens mikrofon, altså det input, man har. Om man optager noget. Typisk så vil det være en mikrofon. Og helt standard, så er det den indbyggede mikrofon i computeren, den tager. I starten af udsendelsen, så var jeg også inde på det her med lydkort. Og det kan man jo gå i mere i dybden med. Det kan også være, at jeg vil gå ind i det i et andet program.
Men denne gang så kigger vi bare på, hvis man for eksempel bruger sin indbygget mikrofon og vil optage noget. Her, det man optager, det kan man se hernede. Jeg har valgt Core Audio, det er typisk bare det, den er sat på standard, og det virker også typisk. Så kan jeg vælge mellem forskellige her. Der er det built-in microphone, altså den indbygget mikrofon. Den kan man så trykke vælge her. Så kan man vælge, om man vil indspille i mono eller stereo. Og hvor man ligesom afspiller lyden henne. Typisk så er det sat til de helt rigtige ting. Men hvis man gerne vil indspille, så prøv at sætte den over på built-in microphone, eller indbygget mikrofon, hvis den ikke er det. Så vil jeg faktisk mene, at hvis jeg optager nu, så skulle den gerne optage det, jeg siger nu. Og som I kan se, så når jeg snakker, så kommer snakken ligesom ind her. Og heroppe kan I se, at hvor højt inputtet er. Det er vigtigt, at den ikke går op i rød. Og det er faktisk også heller ikke så godt. Det er også en god idé at holde den fra det gule og det røde orange her. Så hvor højt inputtet bliver optaget ind, det kan man skrue på her. Så jeg prøver at skrue ned. Så vil jeg mene, at nu kan I se, at nu bliver bølgerne mindre her, og jeg kommer ikke op i de røde. Så det er vigtigt, når man indspiller, at man tjekker, hvor det ligesom står i det her område her. Gå efter at være omkring her, for så er det ikke for lavt, eller det er heller ikke for højt. Men det er vigtigt, at hvis man skal optage, så inden man ligesom skal optage rigtigt, så test lige med lydniveauet. For eksempel, hvis du spiller guitar, så test, at når du spiller hårdt på guitaren, så kommer det stadig ikke op i rødt. Så du ligesom har en idé omkring lydniveauet. Så det man skruer på her, det er input, indspilningsstyrke. Hvis man trykker her, så stopper man, eller hvis man trykker her, så stopper man optagelsen. Og nu har jeg ligesom min vokal her, eller vokal, det er måske så meget sagt, jeg har min stemme her. Så skulle jeg gerne kunne høre det. Så det man skruer på her, det er input, indspilningsstyrke. Yep. Så kan I høre, nu den indspillet. Godt nok i en væsentligt dårligere lydkvalitet, fordi at det er simpelthen bare med, altså den indbyggede mikrofon, den er tit ret dårlig. Men den virker i hvert fald. Og man kan jo bruge den til at lave forskellige optagelser, som kunne være relevant, hvis man lige skal sende et memo, en eller anden idé til en anden person. Så kan jeg jo klippe i den og rykke rundt i den, slet noget, og så videre. Så kan jeg zoome ud her, og gå over, scroll i den, og så kan jeg kopiere forskellige ting og sætte det et andet sted hen. Herover har vi de værktøjer, der forholder sig til at redigere, så det er klip, det er kopier og så videre. Hvad er den her? Hvis man markerer noget og trykker på den her, så sletter man alt undtagen det. Så det kan man også her. Heroppe er der fortryd og gendan. Så det har vi været igennem i de forrige programmer, hvor vi har kigget på redigere. Heroppe kan man zoome hurtigt, zoome ind og ud. Og heroppe kan man se, hvor høj afspilningen er. Så hvis jeg afspiller her, så vil man kunne se, hvor højt det går op. Det er det indspillingen. Så det er vigtigt, når man indspiller, at man tjekker hvor det står, så test lige med lyd. Ja, det var faktisk allersidste program af Audacity lydredigeringsserien. Jeg håber, du har lært nogle ting i løbet af serien. Jeg er i hvert fald nyt at fortælle lidt om programmet. Hvis det er, at du kun så den sidste, eller måske manglede nogen i serien, og savner at se det hele om programmet, så kan du gå ind på Tim Midtjyllands Facebook og YouTube-kanal. Der kan man også se programmerne, og så bare pause i dem, hvis der er noget, man godt vil lære, og måske selv prøve af på ens egen computer. Så det var sådan set det. Tusind tak, for at du har set med, og rigtig god dag.